Godt, Lukas. Hører I det der knald, der kommer, når man skifter? Ja. Det lyder ikke okay. Vi tager lige ruderne op først, når vi kommer over, ikke også? Har du fået at vide med den chikane der? Ja. Så vi tager den kun på 3 hjul. Er du klar, Lukas? Ja. Er det godt? Det er den sidste, er det der godt? også, efter man drejer 90 grader. Jeg tror, der er kommet en, der ind og står, ikke? Ja, det er der nemlig. Okay, jeg så ham godt. Der var nogen, der troede, at det var for at køre racer, den var der. Er det ikke det? Jo. Værsgo. Tak. Er det fedt, Lukas? Ja, det er fedt. Så er det godt, når man kan være begge to med. Ja. Far- og søn-oplevelser. Ja, netop. Mange gange på de her to-personers biler, der kan man, hvis man har den, så kan man kun køre 2, ikke også? Ja. Og så får man ikke den der samme Nej. familie, og hvis man har 2 børn eller noget, ikke også? Ja. Vi stopper lige her, fordi så er det sjovere. Skal jeg stoppe? Så der! Hvad nåede vi deroppe? Vi nåede på 270, 75. Ja. Nej, det var sgu fint. Mærker man ikke sådan helt i sådan en bil her? Nej. Så derfor ser jeg, han står ham herinde. Han stod der før. Der stod som motorcykel, fordi der var nogen, der kørte for stærkt igennem de der kurve, der kommer herop. Okay. Så er de selv nemt heroppe? Det synes det ikke var så sjovt. Nej. De skal også bare stå på deres motorcykel. Der er vel et barn i os alle sammen. Ja, det må man sige.
noget ved den her, det er som sagt også, at der sidder bag, hvor man godt kan sidde, ikke også? Ja. Du sidder da godt, Lukas, hvad er det? Er det i orden? Så håber jeg, det var... Ja, det har været Det var altid okay. også. Det har været super. Er det tommelfingeren op, Lukas? Ja, må vi se? Det er i orden. Så, Tusind tak for turen. nu er det lidt. Det er i orden.